Og nu derfor velkommen til dig, Jesper Christensen, administrerende direktør for Synergy Marine Group. I driver over 700 skibe, inklusive mange af dem, der er på den forkerte side af Hormuzstrædet PT, som er fanget inde i den her golf, for man kan ikke sejle ud, fordi så siger iranerne, at så får I en bombe i hovedet, I skal bare blive, hvor I er. Prøv lige at fortælle os, hvad det er for en situation, du og dine søfolk befinder sig i. Ja, god eftermiddag. Det er jo korrekt, at der er en række skibe, der ligger ligesom på det, som du sagde, den forkerte side af strædet, så at sige, at det er jo kun 21 sømil bredt, så det er sådan en relativt knap ting, man skal ind og ud af. Det er jo ikke, fordi der er sådan en specifik trussel mod det enkelte skib som sådan, men den generelle situation gør jo, at der ikke er nogen, der reelt set vil risikere hverken folk eller skibe på at forsøge at krydse igennem, og det gør jo så, at de alle sammen ligesom ligger fanget på den forkerte side. IMO, altså den internationale maritime organisation, estimerer, at det er ca. 20.000 søfolk, der er på de skibe, der ligger på den forkerte side. Og det tror jeg, man skal ikke have ret meget fantasi til at forestille sig, hvad det er for et psykologisk pres, der hviler på de folk. De kan jo hverken gøre fra eller til. Vi andre, vi kan jo sagtens sidde i land og gøre os kloge på det, men derude til søs på et eller andet stykke stål, hvor ting flyver hen over hovederne på dig, jamen det er jo bare, jo længere tid der går, en større og større belastning for de her stakkels søfolk. Men hvordan har folk det? Jamen, jeg tror, at generelt set, så vi tjekker ind med vores folk hver dag, en gang om morgenen og en gang om aftenen, for ligesom at prøve at tage et bestik af situationen. Altså, man kan jo godt mærke på folk, at de er presset. Og jeg tror, at den der usikkerhed på, hvor lang tid var det her ved, det er måske egentlig det, der presser dem allermest. Og hvad kan vi gøre ved det, udover at prøve at vise dem, at vi er der, vi kan prøve at deltage i deres bekymringer, vi kan prøve at fortælle dem lidt om, hvad der sker på andre skibe rundt omkring i området, vi kan prøve at fortælle dem lidt om, hvad sådan den generelle sikkerhedssituation er, og så kan vi vel bare i bund og grund vise vores tilstedeværelse og vores sympati for den situation, vi befinder sig i. Det er jo mange uger, mange af dem efterhånden har opholdt sig der, altså. Hvad kan man gøre? Kan I sejle dem på en lille båd ind til land et eller andet sted og få dem fløjet hjem, eller må man bare stå pinen ud? Ja, altså nu er det jo ultimativt kan det jo blive nødvendigt at bygge besætning. Der er jo fuldstændig faste internationale regler for, hvor lang tid folk må være ombord på et skib. Så på et eller andet tidspunkt, så ender man jo i den situation. Der har vi heldigvis ikke været endnu, udover et par helt almindelige medicinske tilfælde. Det vi i første omgang gøre, er jo at sikre os, at vi har proviant og ferskvand ombord, fordi det er jo også nødvendigt for at opretholde livet ude ombord. Der har vi forskellige programmer kørende for, at vi kan holde dem suppleret. Nogle af skibene ligger jo i havn, men andre ligger faktisk til havs, til ankers, ligesom de billeder, du viste før. Og der bliver vi nødt til at arrangere små både, der kan sejle ud med proviant. Vi er i den heldige situation, at vi har et relativt stort setup på vores eget på den arabiske halvø i de forskellige lande, som kan hjælpe til med at få det til at ske. Men det ændrer jo ikke ved, at der er også en risiko ved at ligge og sejle ud med små skib med proviant og ferskvand. Og hvad er det for et par sagde du, kritiske situationer, der har været, hvor I har været nødt til at gøre noget andet? Jamen det er jo klart, når du har i hundredvis af søfolk, så er der jo faktisk nogen, der bliver forkølet eller får influenza eller et eller andet i den stil, som skal i land og behandles. Dem har vi så været ude og hente. Så det kan lade sig gøre, men det er jo ikke noget der. Og det er jo ikke nemt, og det er jo ikke noget, vi sådan bare tager let på, fordi det indebærer jo også en risiko for de folk, der du sender afsted på de her mindre skib, ikke sandt? Men altså, som jeg ligesom forstår det, så har Hormuzstrædet været lukket i 5 uger nu. Altså, er der søfolk, der har siddet på et skib i 5 uger? Ja, det er der. Nu kan man sige, nu er det jo ikke sådan uhørt, at søfolk sidder på et skib i 5 uger. Det sejler så normalt bare i de 5 uger. Ja. Søfolk er jo udmønstret i længere tid under normale omstændigheder. Det er der jo i og for sig ikke noget underligt i. Det underlige er her, at de ligger stille, og det ubehagelige er, at de så ligger et sted, hvor der flyver alle mulige mærkelige ting hen over hovedet på dem, og jo også i enkelte tilfælde rammer skibet. Ja, det har du sagt et par gange nu. Det vil jeg gerne lige spørge ind til. Altså flyver ting og sager hen over hovedet på dem, og altså, er der nogle af dine folk, der har oplevet det, og også er blevet ramt af noget, eller hvad er det tætteste, nogen har været på de her kampe? Nej, altså vi har heldigvis ikke haft nogen, men det har I jo også berettet om, og det kan man jo læse mange steder, at der er jo
20, 25, 30 skib, der er blevet ramt på den ene eller den anden måde. Om det så har været, fordi de har været mål i sig selv, eller de bare har ligget et forkert sted på et forkert tidspunkt. Det er jo sådan lidt ligegyldigt, når man så først er blevet ramt. Men vi skal huske på, at en ting er det, og det er jo slemt nok, men den usikkerhed, der er på, jamen, er det mig næste gang, eller er det mig i morgen, og hvor længe skal jeg øvrigt ligge her og være udsat for den risiko, jamen det er jo en kæmpe belastning også. Tak skal du have, Jesper Christensen, altså administrerende direktør for virksomheden Synergy Marine Group, hvorfra I driver mere end 700 skibe, og nogle af dem altså ligger i den her situation i Golfen og kan ikke komme ud igennem Hormuzstrædet. Nu klipper vi her til studiet. Det gør vi, fordi jeg har fået pænt